Ahmed Verden, og jeg er 11 år gammel, og jeg bor i Horsens på dit 5. Og jeg kan bedst lide at spise pasta med kålsovs, og jeg kan virkelig godt lide at spille fodbold. Og jeg kommer fra Syrien, jeg er kurder, og jeg bor i Danmark. Og jeg kan også lide at svømme, og jeg blev født i Libanon. Det er en land, og i min sommerferie, der skal jeg måske til Bornholm eller København. Og min yndlingsperson, det er min onkel, og jeg har en mor og far og 3 søskende. Jeg har en storesøster og 2 storebror. Og de er, min storesøster hun er 15, min storebror er 14, og min anden storebror er 16. Og jeg har fødselsdag den 19. maj. Og jeg har ikke nogen bedsteforældre i Danmark. Jeg har kun i Syrien og nogen i Libanon. Og jeg kan også virkelig godt lide Ronaldo. Han er i hvert fald bedre end Messi. Og jeg håber, de vinder EM i dag. Det her år. Vi ses alle sammen.